Just something to admire, 'cause you shine something like a mirror, and I can't help but notice you reflect. Se dig lige for. Hey, slow it down. What do you want from me? What do you want from me? Faster, young bad girls do it well. Live faster, young bad girls do it well. Live faster, young bad girls do it well. Live faster, young bad girls do it well. Den her populær. Ja. Prøv at se, det er den der nye pige. Hende skal vi nok få noget sjov ud af. Du er ny her, ikke? Jo. Ej, jeg er for din bluse. Tusind tak. Vi ses jo nok, søde. Mente du med den der bluse der? Nej, selvfølgelig ikke. Den er sgu da herregrim. Pia, prøv at se. Det er Mie. Mia! Sætter du dig ikke ned? Jeg tænker, vi tager hjem til dig efter skole i dag. Ej, Pia, det ved jeg altså ikke helt. Det tror jeg ikke er nogen god idé. Ej, det synes jeg er en vildt god idé. Lad os gøre det. Nå, piger. Hvem har vi så her? Det er Mie. Hun er ny her. Hej, Mie. Du skal ikke tage dig af ham, Mie. Sådan er han altid. Hold nu kæft, jeg ved, du kan lide det. Piger, vi skal ind her. Det her det er mit værelse. Nå, Mie, vi har talt om, at hvis du er en del af os, så skal du altså have noget andet tøj på. Men jeg tror godt, I kunne lide mit tøj. Kom, Mie. Det kunne måske godt gå an. Så mangler bare noget at finde til dig på lørdag. På lørdag? Hvad sker der på lørdag? Daniel holder fest. Er du ikke inviteret? Nej, det tror jeg ikke. Det er du nu. Ej, hej Mie. Hej. Det er godt ud i dag. Ej, tusind tak. Kom med os, Mie. Live faster, young bad girls do it well. Live faster, young bad girls do it well. Live faster, young bad girls do it well. Live faster, young bad girls. Hej Mie, kom og sæt dig. Hej. Ja, skal vi ikke spille et drukspil? Jo, lad os lige. Hent lige nogle kort. Mie, træk et kort. Hvad betyder det her? Ja, det betyder, at du skal tage 5 shots selv. Det kan jeg altså ikke. Jeg drikker slet ikke. Mie, det skal du altså. Vil du da ikke være en del af os? Jo, selvfølgelig vil jeg det. Trumpster motherfucker. Kom Mie, du er alt for stiv. Vi skal op på et værelse. Fuck, Mie er blevet stiv. Ja, lad os lige få hende til at lave noget med Mads. Der er chance for, at du fundet den her tequila. Kom lige herhen. Ja, Mie, hun ligger op på værelset. Kan du ikke lige op og vi går med hende? Ej, det ved jeg ikke. Hun er ret fuld, Agni. Er du bøsse eller hvad? Fint, så gør jeg det bare.
Hvad sker der? Min tidsstille. Fuck, perfekt, Pia.